Hej og velkommen. I dag vil jeg gerne vise, hvad jeg har nede i min taske, når jeg er ude hos andre. Jeg har glemt nogle ting, jeg ikke bare lige. Dem fortæller jeg så også, men jeg har dem ikke her. Skal vi se, om vi kan få noget. Jeg har en ære, som jeg har altid lidt på med, og æres, de er jo rigtig gode. Så den her, det er med appelsin. Jeg glemmer altid, hvad det hedder. Appelsin. Et eller andet tangerine, eller sådan noget, når den hedder på engelsk, et eller andet stort noget. Så har jeg en ferskenhåndcreme fra The Body Shop. Nogle tusser. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tog dem med, for jeg har ikke noget papir, så. Men der er grøn, lilla, blå, lyserød, der er nogle flere i. Guld, sort, blå. Jeg mangler stadig en sølv. Oplader. Og mine dejlige høretelefoner, fordi at jeg kan ikke leve uden dem. Det er så ikke lige mine. Jeg var nødt til at låne nogle, for jeg havde glemt mine. Jeg har glemt så. Og nu til de ting, jeg ville ønske, jeg havde med, men som jeg har glemt. Papir, mine egne høretelefoner, en oplader til min iPhone, for den har jeg glemt, og det er sådan lidt specielt. En lille hul, ikke et stort hul. Jeg kan faktisk ikke rigtig huske mere, men I må meget gerne abonnere, I må gerne synes godt om. Ikke den der, vi vil hellere have den der, og ikke noget hate, tak. Nej, det kan jeg ikke lide, det er der ingen, der kan. Og så er der faktisk ikke mere. Hej hej.